Niklas Helenius, din første startdebut for AGF, hvor du krydder det oven i købet med et mål og en assist. Hvilken aften for dig? Jamen fantastisk. Altså, det vigtigste er, at vi får 3 point, så kan jeg godt blive mål og assist ud. Men også glad for at kunne bidrage med det. Jeg har knoklet hårdt og ventet på min mulighed. Og ja, det er hele holdets skyld, vi vinder i dag. Vi står sammen, og vi troede ikke på, at vi kunne gøre det i dag, fordi vi synes, vi har spillet mange gode kampe, og vi har mange det sidste held, og det har vi på det første mål i dag, og så synes jeg også, man kan se, at vi slipper os mere løs og tør mere og spiller bedre fodbold. Prøv lige at beskrive den her følelse af at få hul på bylden og få vundet en kamp den første. Jamen, det er fantastisk. Jeg havde lidt det samme med OB sidste år, hvor vi spillede rigtig fin fodbold, men først vandt i 7. runde, tror jeg. Så ja, jeg har lidt lige prøvet det. Men altså, jeg har også prøvet som rutineret spiller at sige, at vi skal stå sammen og lade mig tænke på alt det der cirkus omkring, som der er i en stor klub som AGF, ikke også? Altså, fantastiske fans og masser af presse, der holder øje, og det bliver meldt op. Hvis vi taber en kamp, så er der jo kraftedeme en krise i AGF, og hvis vi vinder en kamp, så er alt godt igen, ikke? Jeg synes, vi er rigtig gode til som trup at holde fokus på os selv og hvad vi kan gøre, og så vise fansene og klubben, at vi er der og kæmper 100% for at få de point og komme til at nå de mål, som klubben har. Hvordan har den her periode været for dig, altså som angriber, og med dine meritter, så er du købt ind for at score mål? Nu er det Patrick Mogens, der startede Amitsbøl sidste gang, nu er det så dig, der har fået chancen. Hvordan har du taklet det? Jamen, helt fint. Som jeg også sagde fra starten, da jeg kom til, altså, det er ikke mine konkurrenter, det er mine holdkammerater. Jeg kan bedst lide, at man har det godt med dem, man spiller med deroppe foran, så jeg prøver at hjælpe dem hver dag, de prøver at hjælpe mig. Jeg synes, vi har den helt rigtige sammenhold, og det er sådan, vi skal have det hele vejen rundt. Sådan er det at være i en stor klub, der er konkurrence om pladserne. Lige pludselig så er det en anden, der får chancen. Det går op og ned som angriber, det ved vi. Lige så scorer du ikke nogen kampe, og så bliver det en anden tur. Sådan er fodbold. Så længe vi står sammen, så får vi alle sammen muligheden, og vi kommer alle sammen til at lave mål. Og størrelse 46, den, eller 47, eller hvor mange vi er oppe i der, den fik lov at leve for det første mål. Ja, det bliver jeg tit drillet med, men den virker i dag.